Så gå ind på en anden video. Er der overhovedet lyd på? Så fedt. Ej, hvor er det flot, det der. Det er Laura, der gør det. Hvem ringer til folk i time? Hvem sætter det på lydløs? Ikke jeg. Hej, Jenny. Er der flere computere? Ja. Ja. Nej, nu er den fuldt. Okay, vi stopper den bare nu. Ej, det roligste video.